Roadrunner her. Vi har sat os for, at vi skal lave en connect-rute til eksisterende ruter. Og vi har vores gamle vejnet her, hvor vi vil have en rute, for eksempel ud til en mark herude i det fjerne, hvor vi har lyst til, at han også skal kunne køre hen. Og det gør vi lige ved at udpege os et destinationsmål her og sige, vi vil for eksempel have ham her, han skal kunne køre ud til mark nummer 13. Der kan I se ned igennem vejen og rundt en tur og tilbage her til at connecte til det her vejnet, så vi kan få ham til at køre den vej der. Det vi gør, vi starter med at trykke på vores venstre mus, sådan at vores mus den kan float. Går over og trykker på vores advarselstrekant igen, så vi kan se, hvad de gamle ruter er. Og som vi kan se, når han holder klar her, så har vi en midterdot, han vil connect til her, der bliver lilla, når jeg trykker på den. Og vi har den røde linje fremad, så det vi gør nu, mens vi har free moves, det er, at vi kører over på kontrolpanelet, trykker på record button, så forsvinder den der streg, det ordner vi senere. Vi trykker på vores midtermus, så vi styrer traktoren. Vi kører turen, vi vil have ham til at køre, med stop på midten ved vores mark. Vi ruller afsted, og jeg vil fast forward det her stykke, fordi det tager lidt lang tid at køre. Vi har nået vores destination. Vi vil have ham ud til mark 13, så vi holder lige stille her. Så trykker vi på vores centermus igen. Går over på vores Google-ikon, trykker på den, så skriver vi, her har vi field 13. Jeg skriver bare F13, det synes jeg, det er nemt at huske. Og create. Så har vi en dot, han kan køre hen til her, når vi fortæller ham, at vi vil herud. Vi trykker på vores midtermus igen, fortsætter ruten tilbage. Vi fast forwarder lidt. Vi er tilbage, og vi nærmer os vores hovedmål. Og så vil vi have kigget på, hvordan vi connecter alt det her. Gør vi lige sådan her i første omgang. Stopper vi her tæt ved, og så siger vi, at vi er ved vejs ende. Vi trykker på vores centermus, går over og trykker på vores record button. Så er vi færdige med at optage. Nu vil vi køre lidt frem her lige og holde ude med på vejen. Og som I kan se, så er den stoppet med at optage der. Så skal vi have de løse ender connected, så han kan køre de forskellige steder hen. Og det gør vi i noget af retningen, der ligner sådan her. Trykker på vores centermus igen. Så vil vi have fat i den der. Den højre klikker vi lige på. Og trækker lidt herhen for at lave et lidt bedre sving til ham. Slipper vi den. Og det gør vi jo som sagt med højre mus for at holde hen på den. Og højre klikker på musen. Og så kan vi trække den her, hvorhen vi nu vil have den. Vi vil have den til at blive herude på vejen, så han bliver derude. Vi slipper den. Vi kører ned på den dot her, hvor vi er kommet fra. Venstre klikker på den. Og går op og trykker derop. Så bliver den så er den klar til han kan køre derud. Hvorfor den lige lavede den modsat vej? Det var fordi jeg kom til at trykke på den her op først. Det skal man ikke. Man skal selvfølgelig trykke på den her nede og op, hvor man vil hen af.
Ingen videre detaljer, det finder I som nemt ud af. Det vi så gerne vil have nu, det er, når han kommer her, så vil han altid dreje til højre og køre hele vejen herud. Og hvis vi vil hen på biogassen, eller hvor vi nu vil hen, så skal han køre hele den omvej. Så vi vil faktisk gerne have, at han kan komme op ad den vej her og dreje til venstre. Vi tager fat i den bold herover, hen på den, den bliver lilla, holder højre musknap ned, så trækker vi lige lidt i den, så vi kan få lavet lidt et blød sving her. Den slipper vi der, så går vi over og tager den kugle her, og den tænker jeg, den trækker vi også lige lidt op af her, så vi får punkterne lidt tættere på hinanden. Det har ikke den store betydning, om du flytter dem, det er bare, hvis du vil have sådan, du laver svingen lidt mere smooth. Det kan jeg godt lide, men det er ikke en nødvendighed. Vi går ind på den, vi venstre klikker og går over og siger, at han skal køre derover. Klik, klik, så kan han køre over og tage det venstre spor. Hvis så vi synes, den bue den er lidt træls, så højre klikker vi på den, og så kan vi gøre sådan der. Så er det altså der, han kører over. Og så kan han komme op her ad vejen, han kan køre til højre, og han kan køre til venstre, alt efter hvad vi synes. Vi skal lige herover. Jeg tror lige, vi flytter traktoren lidt, så vi bedre kan se. Det gælder jo så lidt den samme mission herover. Vi trykker på vores centermus. Vi vil have, at han skal komme af vejen her, fra højre, og dreje ned her og køre den vej ud i marken. Jeg synes, den der kugle, den er for langt hen, så den højre klikker jeg på, holder musen ned og lige trækker den her over, for at lave det der sving lidt mere, hvad skal man sige, knap så skarp en kurve. Vi venstre klikker på den, når den bliver lilla, og går ned og siger, at du skal fange den her. Den bliver rød eller hvid, og vi klikker på den, bum, så er det connected. Det vil sige, at hele det vejsystem, vi har lavet nu her, det fungerer. Han kan køre der ned fra 13'erne, og han kan komme herfra igen. Hvis som man siger, hov, der er for eksempel vi vil have, at han skal komme hernede fra højre af, og kan dreje herned også. Nu har vi jo sådan, at han kan komme og køre op og dreje til højre. Vi har så, han kan komme op og køre til venstre. Men af en eller anden årsag, så kommer vi måske længere ud i marken fra ud til højre, så han kommer, som han holder nu. Og vi vil have, at han skal kan køre forbi busstoppet her, og dreje herned og køre ud til mark nummer 13. Så tager vi og kigger på den, vi har herover, den lille kugle her. Der synes jeg så, den skal lidt længere frem. Vi højre klikker, trækker lidt længere frem med den. Sådan, slipper. Går op på den igen, den bliver lilla. Venstre klikker. Og vil så have ham til at gå ned og fange den der. Når den bliver hvid, så klikker vi. Det vil sige, nu kan han komme og dreje rundt her. Som I kan se, at det er rimelig træls og skarp sving. Så det manipulerer I selv ved at flytte på den dot og den dot. Vi går hen på den her. Der bliver hvid. Vi højre klikker. Trækker vi lidt i den. Og vi kan flytte dem lige, som det passer til vores lyster. Så synes jeg, det er fint. Vi tager over, og den er lilla. Vi trykker på den. Eller vi går over på den. Den er lilla. Vi højre klikker. Og så trækker vi i den, til vi synes. Så har han en fin bue der, han kan køre i nu. Hvis alting det fungerer, som det skal nu, så skal vi kan gå herover i vores menu. Og så sige til ham, nu kører du ud til mark 13. Klikker på mark 13, går ned og trykker på vores powerknap og ser, hvor han kører hen. Og mod al forventning, så vælger han så at køre hjem nu. Det følger vi lige med til. Og som I så kan se nu, så skulle han så gerne pænt dreje til højre her og vælge at køre ud på den mark, vi lige har bestemt os for af vores nye destination. Vi fast forretter lidt.
Han er ved at have nået hans destination, som vi har sagt til ham med Mark 13. Han har nået Mark 13, vores rute virker, for at sende ham videre herfra, og vi lige er sikre på, at han kan det hele. Så beder vi ham faktisk nu om at køre hjem til ned til shoppen. Han har ingen redskab på, så vi kan sende ham i shoppen efter en maskine, vi har kørt. Vi vælger shop, trykker på vores playbutton, og så er han ham, der er kørt. Og han ender nede ved shoppen. Der vil vi stoppe den tutorial her. Og vi er tilbage. Nu følger vi ham op i svinget her, hvor han meget gerne skulle bare fortsætte til højre og køre ned til vores smed. Hvor vi så kan konstatere, at det vi har lavet, det er rent faktisk er i orden. Og han skulle meget gerne dreje til højre, og det gør han lige så smooth. Ja. Og så damper vi ned til smeden. Det er sådan, du connecter og router til et forvejen eksisterende system. Hvis du synes godt om det, jeg laver, så vælg jeg at abonnere på min kanal. Synes godt om. Det er godt til YouTube. Har du spørgsmål, andre ting, vi skal kigge på, så smid en kommentar i kommentarfeltet. Jeg skal svare på det, jeg kan svare på. Og der kommer formentlig flere tutorials af den her stil. Jeg håber, I synes godt om det her, og until the next time, vi ses.